For tusinde gang, chat. Jeg er så træt af det spørgsmål. Nej, jeg bruger ikke steroider. Legit. Kæft, hvor er jeg træt af. Altså, legit, chat. Jeg kan legit ikke gå på gaden, uden folk stopper mig og spørger, om jeg bruger steroider. Og det tilter mig. Oprigtigt, det tilter mig, bro. Nej, jeg bruger ikke steroider, altså. Ærligt, hvorfor er det, jeg føler sådan, det er det lang tid siden, jeg har siddet herhjemme. Kan I følge mig? Sådan, du ved, jeg er meget på det i dag. Kan I følge mig? Velkommen til stream i dag, dreng. Kæft, mand. Kæft, man, jeg elsker jer, drenge. Noget, jeg sad og tænkte på i nat, ikke, drenge? Noget, jeg sad og tænkte på i nat, drenge, da jeg faldt i søvn, ikke? Det er egentlig, hvor fucking nice I er. Nej, men det mener jeg, chat. Ærligt overvejt, der sidder og søger nogle mennesker, hvor at hver gang jeg tænder streamen, så puller de op. Det er crazy. Nej, legit, jeg elsker jer. Jeg elsker jer, drenge. Tak for det. Tak for det. Nogle gange skal man også bare lige sådan, du ved, ja, yeah, vi laver sjov med hinanden og sådan noget der. Åh, du er grim. Hvad sker der med din hairline? Du er ikke venner med Casey, bla bla. Det er. Men du ved, i sidste ende, dreng, der handler det om, altså, vi elsker hinanden. Kan du høre mig? Vi elsker hinanden. Altså, det håber jeg i hvert fald. Jeg vil lige starte stream ud i dag med Glazelet, dreng. Det er også en ærlig sag. Hvad fitter du for? Jamen, drenge, jeg har lanceret merch. Ej, slap af. Du ved, bare sådan, nogle gange må man gerne give lidt kærlighed til, du ved, folk, der er en del af sit liv, altså, du ved. Jeg har jo heller ikke noget imod. For eksempel, at nogle gange skriver jeg sgu da også bare til Chili, den nye sang er god, bro. Kan du følge mig? Bare fordi vi brødre, skal man stadigvæk sådan, du ved, også kunne give hinanden støtte. Altså, kan I følge mig, chat? Men når det så er sagt, chat, så vil jeg sige velkommen til stream i dag, drenge. Yep, og jeg sagde det her, jeg skrev det på Twitter, drenge, og jeg føler, det er et quote, som man virkelig bliver nødt til at appreciate. Hellere være en grim mand, end en smuk dreng, drenge. Det må det være et af de flotteste quotes, der nogensinde er blevet sagt, drenge. Og det er facts. Hvorfor ikke være begge? Det kan man ikke. W eller L, TikTok. Okay. Hvad er det her? Så basically, du har lavet en kanal, der klipper ting, men handler alt sammen om at drøje The Goat. What the fuck? Hvordan har røvehullet det i dag? Hvis jeg skal være ærlig, så har mit røvhul det skrækkeligt i dag. Jeg har skidt virkelig, virkelig mange gange. Har du set den artikel, der er lavet af dig? Skal vi lige holde ind og se den, eller hvad? Hvis I ikke ved det, drenge, så er jeg simpelthen kommet i Ekstrabladet. chat. Fuldstændig vanvittigt senere. Men vi er i Ekstrabladet. Unge ser ham spille computer. Sådan tjener han penge for soveværelset. Bro, det lyder sådan, du ved, som starten på, at jeg skal sælge et online-kursus. Kan I følge mig? Clean setup. Jeg skal være ærlig, drenge. Jeg havde ryddet lidt op. Ekstrabladet laver tricks på den. Har du overhovedet læst den hele? Jeg har ikke læst den, nej. Jeg har ikke fået den nu. Og jeg har sgu ikke... jeg har ikke Ekstrabladet Plus, som man skal have, drenge. Se deres... Der er en, der går helt amok derinde på dig. What? Jeg har ikke set, de har lavet et opslag på Facebook. Crazy, du er ikke bedre end Nordhavn lige nu, drenge. Noget, vi bliver nødt til at snakke om, ikke? Sommeren er her endelig. Holy shit. Sommeren er her. Danmark, altså. Hvor er det lækkert, altså. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der bare har det sådan, når jeg går en tur nu. Overskuddet er bare 500 gange højere, altså, du ved, det er meget, nej, det er meget, meget mærkeligt, drenge, men du ved, jeg kan se et træ og smile. Kan I med mig? Kan I med mig? Du ved, jeg går ud, og jeg kigger på træer, chat. Så meget elsker jeg livet lige nu. Kan I med mig, altså? Det er ikke noget, man gjorde i vintertiden, drenge. Det er lækkert. Kan I nævne en bedre duo end Jon og Solen? Det tror jeg ikke. Altså, det tror jeg ikke. Vi prøver, men det kan vi ikke, bro. Så når du hørt en støvsuger til det bord? Bro, hvad mener du? Det er jo ikke støvs, det er fordi, det er laminat-ting, shit. Hvilken mikrofon bruger du? Jeg bruger en Elgato WaveMic. Alvilde, sidder du indenfor med dit gardin rullet ned? Okay, hvad skal jeg gøre? Skal jeg tage gardinet op, sådan, så man ikke kan se noget, eller hvad? Okay, skal vi lige tjekke Ekstrabladet? Hvad siger I? Skal vi lige hurtigt tjekke Ekstrabladets kommentar på Facebook? Ekstrabladet. Lad os se her. Ej, jeg glæder mig faktisk til at se, hvad folk har skrevet. Tror I, folk er sure på mig, eller hvad, chat? Bro, hvor meget uploader Ekstrabladet lige? Holy shit. Der er jeg. Lad os se her. Hvad er det her? Holy shit. Nej. Hvem er det her? Okay, lad os lige se. Og ufandeligt få kan det lade sig gøre for os. Jeg håber, de fleste tænker flere baner end en. Det er jo en valid kommentar. Er det ikke bedre, end at han kommer på kontanthjælp, jeg kender? Okay, så er det der humør. Så kører vi det. Så kommer den der Ekstrabladet kommentar. Altså det der med... Hvorfor er det altid skal handle om sådan noget der med kontanthjælp og sådan noget fis? Det er rigtig ked. Jeg muter lige hurtigt. Jeg ved, det er højtænd at se en stream, og så tror man det. Og lad os se her. Hvad folk ellers skrevet? Altså, hvad er alt det her shit? Det læser jeg altså ikke. Man skal bare streame som VTuber. Just Chat er virkelig populært inden for streaming. Ja, det tager mange år op i en base, da det kræver umuligt, at du kan være tænden for det, fordi det penge. Kan du bare streamer. Du bør ikke mere end følger i dag, før det kan betale sig. Har selv fulgt lidt med nogen... Okay. Vi har fokus... Altså, hvad mener I? Der er sgu da ikke nogen, der er sure mod mig. Eller er jeg helt væk? Hvad mener I? Der var sgu da ikke nogen, der var tavlig mod mig. Var det det, drenge? Eller hvad? I don't know. Jeg synes, folk virker søde. Sæt den på alle kommentarer. Vent lige. Det er ikke alle. Okay, lad os lige have det se. Jeg er klar. Lad os lige have sagen. Kan ikke se, hvor... Okay, ja. Come on, now, dog. Ja, come on. Jeg ser dig. Tænker, hvad næste generation har at gøre godt med. Ikke hate til personen. Fedt, han tjener gode penge. Men hvem skal bygge forsvar vores land? Når det der er, hvad de unge mennesker vil have. What?
Holy shit, Jaden Smith part 2 her på dag. Men okay, vi kan jo også være slaver i skolen. Vi lærer jo ikke om virksomhedsøkonomi. Folkeskolen er til for arbejdere. Nogle døgn rundt, og han kan få det til at løbe rundt. Desværre utrolig mange unge uden venner i dag. What? Ikke det der gamle. Kom nu, Mick Frost. Mick Frost, han ligger den drengen. Ikke det der gamle. Kom nu lidt. Mr. Rumraket må have mange venner. Come on now, dog. Ej, det er tavlet. Det er tavlet at lave den der på Jens. Altså, come on. Det handler om alle, der kigger på ham. Hvordan kan du vide, at ingen venner har? Generelt er der for mange ønsker, der bliver fanget foran computeren. Det er jo ham, der går på CBS. Tænk, de også skal opdrage egne børn en dag. What? Altså, er det mig, han snakker om, eller snakker han om jerdringen? Er det mig eller jer? Hvorfor er det, jeg føler, I får mere hate end mig, chat? Hvad sker der på det? Endelig går det den anden vej. Endelig er det jer, der får hate, ikke mig. Kom nu. Kom nu. Altså, nej. I har også fortjent det, chat. I har fortjent det. Nu har jeg taget imod det her. Altså, nej. Er det mig, de snakker om? Pjat. Ej. Kom nu, Carlos. Carlos, W. Carlos i chatten. Kom nu, dreng. Carlos, altså din fucking legende, mand. Kom nu net, sagde kongehuseksperten. Legende, bro. Og jeg synes faktisk ikke, folk er så negativ, hvis jeg skal være helt ærlig, dreng. Hvad sagde han? De sidste krampetrækninger inden verdens undergang. Bro, what? Hvorfor er det, jeg føler det her? Hvorfor gør det så dystopisk? Sådan som om, at det er os, der skyldige, at verden går under. What the fuck? Prøv at refresh. Jeg prøver at refresh, hvad folk skriver nu. Lad os se her. Viser det hele Dubai-Mari bliver til tv-serie. Okay. Skal du se med? Nej, det skal jeg ikke. Det kan godt blive enig om. De gamle out of touch, de gamle er virkelig out of touch derinde. Det må man sgu erkende. Okay, så er det der humør. Hvad siger du om Sofies sidste TikTok? Jamen altså, Sofies sidste TikTok, den, altså sådan, jeg ved ikke, chat, jeg ved ikke, hvad vi tænker, altså, jeg ved ikke helt, altså, min kæreste sådan, godt mærke sådan, lige der så den her TikTok-dringen, altså, hvorfor er det, den har 400.000 visninger? Det er sådan noget, der kan tilte mig oprigtigt, at hvorfor er det, at folk synes, det er nej, altså, hvorfor er det, at lige så snart vi laver en TikTok, der clowner mig, ikke, altså. Prøv lige hurtigt at høre her. Der er ikke noget med, jeg tror, drengen. Der er ikke. Hvorfor har den her video 26.000 likes? Altså, det er så crazy, hvor mange der prayer på mit downfall, chat. Hvordan er det, man kan pray så meget på mit downfall? Det W-posture, drengen. Først og fremmest, altså. Ja, drengen. Yep. Magnus, han ved det, chat. Magnus, han ved det, ikke? Altså, de her fingre er crazy. Altså, trigger fingers af Olli er rigtig skørt. Lad os lige snakke om det, på dig. Rigtig skørt. Tjek den her. What are you made, BOC? Okay. Bro, undskyld, jeg spørger, men hvorfor tager du kun TikTok-piger med på din video? No way, du kan finde piger, som vi ikke kender. Solid, det kan jeg ikke. Nej, men straight up, bro. Der er ingen, der gider. Jeg sidder og skriver, og jeg laver et opslag, og der er nogen, der vil. Og der er in the motion, bro. Så bliver jeg nødt til at skrive til alle mulige TikTok'ere, bro. Ærligt snak, altså. Det er jo ikke fedt. Jeg synes ikke, det er sjovt, altså.